været på talerstolen. Helle Thorning-Schmidt har jo kritiseret dagpengereformen af flere gange, både i sin kongresstale, nytårstalen og også i dag. Det er jeg helt enig med hende i. Jeg synes, det er en dårlig reform, de borgerlige lavede tilbage i 2010, og alt for mange mennesker er faldet ud. Men nu kommer hun så med et nyt forslag. Jamen, hun kommer ikke med noget forslag. Hun siger, at det endnu en gang er dårligt, og lad os kigge på genoptjeningskravet. Det er jeg enig med statsministeren i. Lad os så gøre det. Lad os handle på det. Lad hende indkalde forhandlinger i Folketinget. Det er SF klar til. Og så skal det ikke være de radikale, der forhindrer, at 54.000 mennesker, der har mistet dagpengene, får en løsning. Du siger blandt andet, at det er tomme ord fra Helle Thorning-Schmidt. Hvad er det, du mangler? Jamen, jeg mangler jo handling. Altså, ord er én ting, men vi er jo nødt til også at sørge for at ændre på det her problem, før vi får et valg. Jeg ved ikke, hvad vi får af statsminister efter et valg. Jeg håber på og hæpper på Helle Thorning-Schmidt, men jeg vil bare også have, at de 54.000 mennesker får en løsning nu. Det har de fortjent, og vi kan, fordi der er et flertal i Folketinget. Hun ligger jo blandt andet op til et mere fleksibelt system og nemmere genoptjeningsmuligheder. Er det ikke noget af det, I netop har talt varmt for? Jo, jeg er jo helt enig med statsministeren i, at vi skal kigge på genoptjening, og det skal være nemmere. I dag kræver det et år. Vi synes, det skal være et halvt år, så dem, der virkelig engagerer sig og gør en indsats, også bliver belønnet i form af at komme tilbage i dagpengesystemet. Helt enig med Socialdemokraterne, skal vi så ikke bare gøre det? Det lugter lidt af, at der måske kunne komme et valg snart. Hvordan ser du den her melding? Jamen, jeg håber jo, at vi kan løse problemet. Altså, statsministeren har endnu ikke udskrevet valget, og vi har mulighed for at forhandle. Og det synes jeg, at Socialdemokraterne skal gribe den her mulighed. Når det så er sagt, så ved jeg jo, at de borgerlige, der stod bag reformen, jo ikke er interesseret i en solidarisk dagpengeløsning. Så det er nu, vi skal gribe chancen. Men det er jo også, hvis der skal lave et dagpengesystem, måske jer, der skal arbejde sammen, burde de så ikke gå lidt mere konstruktivt til værks, i stedet for sådan at skælde hinanden ud? Jamen, jeg går meget konstruktivt til værks. Jeg roser sådan set statsministerens melding i dag, og jeg vil gerne følge den op. Det synes jeg sådan set er en meget konstruktiv tilgang. Ja, Jens Rik.